Hej og velkommen til endnu et afsnit af Kan Vi. I dag der skal vi prøve at se, om vi kan lave is i sneen. Så lige nu der er jeg på vej ned i Netto for at hente noget fløde. Ja, så vi ses, når jeg kommer tilbage. Så er jeg kommet tilbage, og som I kan se her, ja, så har jeg taget piskefløde, salt og et piskeris med ud. Nu går vi lige om i den anden have, fordi derom tror jeg har mere chance for at få noget sne. Og så laver vi det derom. Så jeg går om nu. Husk at like og sub, så bliver jeg rigtig glad. Ja, jeg har puttet noget sne i nu, og nu skal vi egentlig bare have salt i, fordi så tror jeg, hvis det er noget med, at det bliver koldere. Så det prøver jeg lige. Bum, nu er der salt i. Så skal jeg have gryden oveni her. Og så skal vi have rystet den her fløde. Og så skal vi bare have noget fløde i. Ja, det er det, jeg gør nu. Så er der fløde i, og så er det jo egentlig bare at piske indtil det bliver til is. Der skal lige noget mere i her. Ja, det gør vi. Jeg har siddet her et lille stykke tid endnu, men altså, det er ikke begyndt endnu. Så altså, det er bare vent, tænker jeg. Så må jeg bare droppe det. Men vi gør det her for videoen, så vi venter. Ja. Jeg siger, når jeg opdaterer, når der sker noget. Det begynder, jeg kan mærke, det begynder at frosne ned i bunden på den. Så nu handler det altså bare om at få røret rundt, og lige om lidt, der tror jeg, at der er ved at være is. Så jeg skal bare have, så her, lidt svært at se, men ja, den er meget hård. Jeg gør sådan her med, så I kan se, der sidder is der. Bum, den er ved at sætte sig, så nu er det bare at røre rundt. Vi ses, når der endelig sker noget forhåbentlig. Nu har jeg været inde og hakket noget chokolade. Og is, den ser altså sådan her ud. Så nu rører jeg lige rundt, og så ser jeg lige om lidt. Isen, den ser altså den her ud nu. Jeg håber, det er tydeligt nok. Men endnu, der skal ikke chokolade og vaniljesukker i endnu. Men vi drejer bare videre her. Jeg skal lige have fundet lidt mere is, jeg kan lægge under her. Ja, det gør jeg lige om lidt. Yes, jeg har siddet og set lidt YouTube, og nu ser isen sådan her ud. Jeg venter stadig i spænding, men det er fint. Jeg ser bare videre på min YouTube. Og det her, det var så sådan her isen, der så ud til sidst. Tak fordi I så med.